Welcome. My name is Tina Nordcity. Me for middle oversettings in front of you and my liver and doors. Det er selvfølgelig ikke den kvalitet af oversættelse, du får hos BE Communication. Jeg benytter professionelle modersmåls oversættere, tekstforfattere, tolke, translatør og korrekturlæsere. Deres kompetencer ligger inden for rigtig mange fagområder, og derfor kan vi tilbyde dig en bred vifte af sprog. Når din opgave kommer ind, får du svar med det samme. Jeg bestræber mig altid på at give dig en personlig service, fleksibilitet, og sammen finder vi en frist for leveringen. Opgaven formidler jeg videre til en af de hundredvis erfarne leverandører for databasen. De er med til at sikre et korrekt og forståeligt sprog, som er kulturtilpasset og forretningsmæssigt forsvarligt. Hvad jeg vægter højt i hverdagen er fuld diskretion og levering af din opgave til aftalt tid. Så når den færdige opgave lander i dine hænder, kan du stole på, at teksten fungerer på tværs af landegrænser og kulturforskelle. Og jeg anbefaler altid, at du får teksten korrekturlæst efter opsætning for at opnå den bedste kvalitet. BE Communication leverer en enestående service af kvalitetsoversættelse, uanset om du skal have løst en lille eller en stor opgave. Husk, vi er først tilfredse, når du er det.